Und und willkommen til mit nye Tekken Map, som jeg gerne vil vise lidt for jer. Der kommer nok også til at være noget mere. Det er nok, det er bare episode 1, men så vil jeg lige vise jer, hvad det er, jeg har lavet nu. Bare rolig, det er ikke det hele. Men ligesom starten til noget af vores Tekken, det er mig, der har set lidt YouTube, og så har jeg fundet nogle gode idéer til en hel masse gode ting til at få strøm med. Ja. Yeah. Hov, der er et hul. Hvad kan det måtte være? Det er jo en hemmelig base. Ah, det er bare min, men det var bare sådan lige for en lille rundvisning, jeg lige vil vise jer lidt rundt i dag. Min lille hule. Sådan, så er det tændt for mit strømsystem. Ja. Men som I kan se, så er der noget vand her, at jeg bruger til at lave mit strøm med. Og ret enkelt system faktisk. Jeg kan prøve at vise jer det lige om lidt. Faktisk et ret godt system også. Men har bare sådan to energy... Nej, det her det er redstone engines. Og så har vi en pumpe og noget cobblestone pipe, tror jeg, vi steder. Og så har vi noget redstone. Er det sådan en speciel redstone, der går op i murene? Det er ikke... Nej, det er ikke sådan der. Det skal vi lige af med det der. Okay, finder lige. Det er den der. Så der kommer nok også et link i beskrivelsen om, hvor man kan finde det henne. Tjek det. Et link til, ja, derinde, hvor det er. Så enkelt. Men det er faktisk stort set det eneste af, hvad jeg har lige nu. Det bliver bygget lidt større. Der skal nogle flere maskiner til. Jeg skal have opbygget min quarry. Jeg skal også lige finde ud af, hvordan man får strøm til den. Og sådan. Men det heroppe, hvor det er, jeg har alt mit strømhulum hejsa. Og det fungerer godt nok. Den er lige, at der ikke kommer så specielt meget vand lige for tiden. Jeg ved ikke helt, hvorfor der ikke gør det. Men det kan vi jo lige smutte op og ordne. Sådan. Så er det klaret. Ja. Så er der vist kommet lidt mere vand, tror jeg. Jeg ved det ikke helt. Jo, nej, jeg bliver slugt. Men, ja. Ja. Men det er faktisk stort set det eneste, der lige vil være i denne video. Kommer nok også i nogle videoer i dag, hvor jeg bare spiller lidt Minecraft Farming Simulator, Battlefield Heroes og sådan et eller andet. Battlefield Player 3, men... Yeah. Vi ser, hvor meget den har kondenset, den her. Nå, jeg har glemt at sætte noget i, den kan kondense. Ja. Men... Så tror jeg faktisk, at nogenlunde vi er ved at være ved vejs ende. Ja. Yeah. Men det var Monster Boy her, og tak for den her gang.